lave en tur, hvor vi beskriver, hvad der sker? Ja. Så kom med. Ja. Jeg er nået heldigvis lige at se mig for. Er du sindssyg, mand? Normalt bare så lige, bare lige give ham et på ydersiden, okay? Ja. Normalt så ved jeg det. Normalt så reagerer på det, når du... Hvorfor har du taget ikke sindssygt med? Det kan godt være, vi skal køre stærkt, jo. Hvorfor har du taget elcyklen med? Morgen og velkommen til bloggen. Det er noget tid siden, jeg har været på. Det er torsdag i dag, og vi er på vej til Silkeborg Bikepark. Det er endelig lykkedes os at få samlet hele klubben. Ej, ikke hele klubben, men en del af klubben. Og tager på tur i dag. Så vi skal op og kigge lidt på sagerne. Vi kører stadig lidt for mange biler lige om lidt. Det er ikke så interessant, så i stedet for at glo på, at vi kører bil, så synes jeg, vi skal kigge lidt tilbage. En måneds tid eller halvanden, hvor jeg var hen og besøge Chris Christensen til hans backyard jam. Der fik vi egentlig lavet noget meget fedt footage. Det var ikke optimale vejrforhold eller noget, men det er Chris og Greg, altså de andre, Fallesen og de andre drenge, pænt ligeglade med. Så de fik alligevel lavet nogle ret fede ting. Så lad os tage et kig på det. Så vi ses i Silkeborg. Hit it! That's what I'm talking about. Wait! Okay now, from the beginning. Hit it, boys. From the beginning. Til Silkeborg! Så er vi kommet godt i gang her i Silkeborg Bikepark. Hold kæft, det er fedt. Drengene, de kommer herovre bag med. Dejligt sted at filme også. Her kommer Lars. Formanden kørte stadigvæk. Der var et eller andet problem med hans cykel, og så har vi ikke set ham siden. Så, men det er jo ligegyldigt. De andre drenge, de giver den gas. Det er ligegyldigt med formanden. Vi elsker formanden. Men vi håber, han snart kommer tilbage. Lad os tjekke de andre drenge ud.
I skulle jo starte samtidig for helvede.